Hej kære venner, så vi for alvor starter op på sommerrevyen, fordi i dag er vi mødtes i Ballerup til tekstmøde med alle skuespillerne, undtagen Christine Ydelsen, så jeg ikke kunne være her, vi savner hende meget. Kom ind for at se, hvordan der er rigtig høj humør og ballade her ved sommerrevyens. Ja, det er rigtigt. Ja, det er Er det ikke fremragende, skønne mennesker, vi skal være sammen med hele sommeren? Gå ind og køb dine billetter nu på vores hjemmeside. Vi ses fra den 12. juni til den 24. august i Nykøbing Falster Revyen. Vi glæder os så meget til at se jer.